Canada er laksen fuldstændig central for det økologiske system. Det gør det nemt for sådan en lystfisker som mig, fordi det betyder, at jeg kan tage op i et hatchery her i Chilliwack, hvor vi fisker, og se, hvor mange fisk der er i floden. De lukkes op i en kanal. Som man kan se her, så er det en naturlig kanal, som man har lavet til floden. Og der trækker laksen så op. Det vi ser her, det er en masse sølvlaks, som er på vej op her. Men der er også mange andre laks. Her har vi et overblik over, hvad det er, man gør heroppe i det her hatchery, som det hedder. Her producerer man 30.000 kongelaks, som bliver sat ud om året. 120.000 sølvlaks, 100.000 hundelaks og 10.000 stilhaks. Det er det, man som udgangspunkt gør. Udover det, så har man biologer på, som hele tiden tjekker om, hvad forholdene har været. Klimatisk, med regn, med flooding, som gør, at man hele tiden justerer i, hvor mange er det egentlig lige, man skal sætte ud. Det betyder, at man hele tiden prøver at bevare en konstant bestand af de laksetyper, man har, plus stilhæk. Fordi det er så centralt for det økologiske system herovre. Nu går vi over og kigger på, hvordan sammensætningen er af laks i floden. Laksen lukkes ind i nogle kanaler, hvor man sorterer den ud fra, hvad det er for en art, og også ud fra, hvor store de er, og hvad er det for nogen, man gerne vil bruge til opdræt. Det, man ser nede i det her, det jeg bruger det til, det er, at jeg kan se, hvad sammensætningen af arter er i floden, så jeg ved, hvad det er, jeg kan tage ned og fiske. Hvis man kigger ned her nu, så kan man se, at der er rigtig mange sølvlaks. Det er de lidt mørkere, lidt mindre fisk, og så er der nogle lidt lysere, men meget store fisk. Det er kongelaks. Så det, jeg kan se her, det er, at der er rigtig mange sølvlaks i floden, og der er rigtig mange kongelaks i floden. Så ved jeg, hvad det er, jeg kan fiske, når jeg står nede i floden. Så fortæller det mig noget om, hvad det er for noget agn, jeg skal bruge, hvor jeg skal fiske hen i floden, for at få succes. Det, der mangler lidt nu i det billede, der er de laksarter, det er det, der hedder hundelaksen. Den er først på vej op nu, men den vil også komme til at figurere her. Jeg kan jo se, at der ikke rigtig er nogen hundelaks helt heroppe. Så det betyder egentlig, at jeg skal ikke forvente mig, at jeg kan fange hundelaks nede i floden endnu. Men kongelaks og sølvlaks, det skal jeg kunne gå ned i floden og fange, hvis jeg ellers er god nok til at fiske. Lad mig understrege, at de fisk, vi ser i det her anlæg, det er vilde fisk, som kommer fra floden af, og det er kun en del af dem, ellers så de andre fortsætter på selve floden opad, men et lille udsnit af de fisk, der er i floden. De er så vilde fisk, dem tager man æggene fra, er de bedste, og sæden fra de bedste hanner, og så laver man simpelthen fantastisk yngel, som man opdrætter i nogle damme over bagved og sætter ud i Chilliwackfloden. Så det er vilde fisk, man tager æggene fra, og det er vilde fisk, man sætter ud igen. Næsten.